3, 2, 1. Skal jeg røve en bank eller betale? Du får en bøde. Kører galt. Du kører galt. Du får en bøde. Og I bliver gift. Og får en baby. No. Det var 2 gode ting. Arne, du får mange. Med de forpligtelser, der følger med. Hvad bliver... Du fejler. Nej. Han røver en bank. Det er røver en Du bank. bliver opereret. Ja, det Og kører galt. Og lykke. Klar. Hej. Du skal ikke sige noget. Du kører galt. Du bliver forelsket. Fejler. Og så skal du bliver... Får en baby. For en baby. Røver en Fejler. bank. Det er faktisk at røve en bank. Dør. Dør. Ej, det er synd på babyen. Og får... Bliver millionær. Ja, det er sådan der.